Velkommen til denne lettere forkortede nyhedsudsendelse, grundet sygdom og arbejdsnedlæggelse. Mit navn er Frederik Bjørman, det er den 22. januar, og du ser Ore News. I aften tager vi hånd om en ny lov om demonstrationerne i Ukraine, sænkede pensioner, manglende lovgivning for brug af solarier, og sidst men ikke mindst har vi nyt fra pornoens store prisuddeling. Vores tophistorier i dag kommer fra det udenrigspolitiske. Ukraines oprør fortsætter. Over de sidste 4 uger har Ukraines befolkning været i oprør. Fra midnat den 22. januar trådte en ny lov, der forbyder demonstrationerne i kraft. Og allerede nu har det fået store konsekvenser. Trods de voldsomme demonstrationer fungerer Kyiv angiveligt nogenlunde normalt. Optøjerne er primært isoleret omkring gaden Rushevsky Street, ikke langt fra uafhængighedspladsen, som har været epicenteret for protesternes uafhængighed. Uafhængighedspladsen, også kaldet Maiden Square, ligger midt i Kyiv og er det mest besøgte sted i Ukraine. Ifølge det ukrainske udenrigsministerium er 32 demonstranter blevet anholdt, og 13 af dem risikerer op til 15 års fængsel for at skabe masseuroligheder, skriver lokale medier. Der raser også stor utilfredshed blandt pensionisterne i Danmark. Over 2.000 pensionerede bank- og sparekasseansatte fik tirsdag et kedeligt brev med besked om, at de i gennemsnit vil have 645 kroner mindre at leve for om måneden i 2014. Men ikke nok med, at pensionen bliver reduceret i 2014, er der stor risiko for, at der kommer store nedskæringer på pensionen i 2015. Flere hundredtusind danskere har mistet deres rentegarantier de seneste år. De har enten selv valgt eller er blevet flyttet over i markedsrente. Dermed har de tidligere bankfolk, som har fået en forsmag på, som de kommende år kan ramme pensionisterne i stor stil. Der er stor chance for at alderdommen tidligt eller direkte dø i en ung alder, hvis du bruger solarier. Her i Danmark har vi nordisk rekord i modermærkekraft. Vi er også den eneste land i Norden uden aldersgrænse for brug af solarier. I næste uge lancerer regeringen sit lovforslag omkring solarier. De fokuserer på solariens skadelige effekt og udskiftningen af de særlige skadelige rør. Men på trods af, at ved flere lejligheder at have meldt ud, at de ville kæmpe for en aldersgrænse, har regeringen valgt ikke at foreslå en aldersgrænse. Kræftens bekæmpelse er uforstående. Regeringen erkender, at de har ønsket en aldersgrænse, men solarier, der er blevet lukket og et fald i brugerne, har fået regeringen til at fjerne aldersgrænsen fra lovforslaget. Kræftens bekæmpelse har dog svært ved at forstå argumenterne, når vi holder den meget triste rekord i flest tilfælde af modermærkekræft i Norden. Vi beholder tåret af. Onsdag den 15. januar lukkede Hard Rock Hotel op for den 31. årlige pornoprisuddeling. Showet varede 4 dage og sluttede lørdag den 18. januar. Mere end 500 skuespillere var mødt op for at feste, fejre og hylde vinderne i de 140 forskellige kategorier. De nominerede til bedste skuespillere er blandt andet Dale the Bone i Iron Man, Ryan Driller i Man of Steel, Matthew Riley i Not the Wizard of Oz. De nominerede film er blandt andre Miau 3, Mommy and Me, Street Blowjob 10. Nogle af de mere finurlige film i den alternative kategori er blandt andre Rock'n'Roll in My Butthole 3, Don't Tell My Wife I Ass Fuck the Babysitter, Young Toast Before Hoes 2. Showet blev også brugt til at belære folk om sex, og det var derfor også en kategori for faglitteratur. Her iblandt Jessica Drake's Guide to Wicked Sex, Anal Play for Men, 10 Ways to Get Longer and Stronger, Kama Sutra, Ultimate Orgasm Guide. Faglitteraturen skulle være lærerig og hjælpsom for personer, som ønsker at forbedre deres sexliv eller ganske enkelt udvide deres horisont. Farvel og tak for i dag. Vi vender snart tilbage.